Hej, jeg hedder Josefine, jeg er 18 år gammel, og jeg kommer fra Aarhus. I min fritid er jeg meget sammen med mine venner og min lille hund, og så er jeg glad for at have en bolleven en gang imellem, så jeg kan dyrke lidt mere sex, udover når jeg laver porno. Så det er det, jeg beskæftiger mig med. Første gang jeg havde sex, det var sammen med en kammerat, og det var da jeg var, jeg tror lige jeg var fyldt 13. Det var jeg også, det var sådan lidt kikset affære, hvor vi var fulde og sådan noget. Men sådan plejer det som regel at være, sådan første gang, synes jeg, er det man hører om. Men det var sådan ikke så godt, så jeg har fået arbejdet mig opad siden og sådan, så det er blevet lidt bedre. Hvorfor jeg laver porno, det er fordi, at jeg synes, at det er frækt. Jeg kan helt vildt godt lide kinky sex, så man får lov til at prøve nogle ting i pornobranchen, som man nok ikke vil have lige så let ved at prøve derhjemme. I hvert fald så synes jeg, at det er meget rart at kunne gå på arbejde og så lave det, man godt kan lide at lave. Så det er derfor, jeg laver porno. Og så er det også rart at møde nogle nye mennesker og sådan noget. Det synes jeg også, man gør i den her branche. Så. Hvor længe jeg har lavet porno, det har jeg gjort siden sommer 2008, så det er cirka et halvt års tid. Så jeg skulle lige fylde 18 først, før jeg kunne gå i gang, men det har været noget, som jeg sådan har tænkt på længe, at det kunne være sjovt at prøve. Så det er siden sommeren. Om jeg har nogen speciel sexfantasi. Altså jeg har rimelig mange sexfantasier sådan, men altså, jeg synes altid, det er frækt at blive taget hårdt, og jeg synes også, at det er frækt, når der er sådan lidt sådan dominans indover og sådan noget med at blive spændt fast og sådan nogle ting. Det kan jeg rimelig godt lide. Så det er sådan, altså, jeg ved ikke, om man kan kalde det en fantasi, fordi jeg har prøvet det, men så vil man jo godt prøve noget, der sådan er vildere end det. Så det er i hvert fald noget af den stil, sådan noget med dominans og sådan underkastelse og sådan noget. Så det er meget frækt. Lige nu der sidder jeg i et hus til en Erik Fischer indspilning, hvor vi er ved at lave en film, der hedder Historien om Babette, og jeg spiller Brigitte. Og det har været nogle rigtig fede oplevelser. For eksempel i går, der skulle vi lave en scene, hvor Elise og jeg og Ashley, vi skulle bade Elise. Eller Elise skulle bade, så vi skulle så gøre det, og så til sidst så kom der nogle fyre og sprøjte ud over hende og sådan noget. Og det synes jeg, at det var en sjov oplevelse. Det var ikke noget, jeg havde prøvet før, så det var fedt at få lov at prøve det. Og så synes jeg bare, at det er sjovt, at man sådan går rundt i et hus, hvor folk de knaller rundt omkring, og sådan, det synes jeg, det er meget sjovt. Så der sker en masse ting, og når det er, man tænker, at nu skal man lige sove lidt, så begynder folk at stønne og sådan noget, så tænker man, nå okay, så kan man da også lige selv ligge og lege lidt, så det er godt nok. Jeg lavede også en scene sammen med Ronny og Mr. Martini, hvor jeg skulle have lidt bind for øjnene, og hvor de skulle sådan smække mig lidt. Og det var også temmelig frækt, fordi at man mistede kontrollen, og de ligesom havde styringen, så jeg ikke rigtig vidste, hvad der skete. Det var meget pigerne, så det var også sjovt at prøve. Lige nu der befinder jeg mig i bollerummet, modelhusets bollerum her, og her hygger vi os sådan, når der vi ikke skal filme og sådan, fordi at man har jo stadigvæk nogle behov, der skal dækkes. Så lige nu der sidder jeg og venter på Darla og på Jakob, og så håber jeg, at vi kan få en sjov omgang herinde.